Sådan der. Det må du gøre. Ja. Vi kører efter GPS, fordi vi har ikke intelligens nok til roadbook. Vi tilhører ikke den intellektuelle elite, så vi må ty til at være hjerneløde. Køre efter GPS. Så det gør vi så. Vi har heller ikke været herinde. Vi stod bare forskelligt. Så er der første kaffepause. Fantastisk. Jeg ser vi Jesper lige få nye underbukser. Vi kører så hurtigt, at der kommer til at kramse ved. Til at have sådan en Og skide i bukserne og skræk. Det løb skulle lige løb sådan en handtyr ud foran os. Så Skide alle de bukser. sådan kan det gå. Men det er stadigvæk skægt. Ja, nu har vi kørt i de her skove halvanden time. Vi har lidt problemer med at komme ud og finde noget asfalt. Vi skal snart købe nogle kager, så... Men altså... Det er jo det, når man ikke har roadbook med, så kan det gå galt. Det slår jo ud med vand. Gør det? Det forstår jeg ikke. Nej! Nej, det er en katastrofe. Det bliver halvstærkt, det der. Ej, hvor er det ring. Hvor fanden der. Og hvor meget hældt du så ud over bukserne? Hvor meget hældt du ud over bukserne? Ja, det var ikke så voldsomt. Ja, så endte vi så her. Det er der fandens med det asfalt. Men altså... Altså det er spørgsmålet, om vi når at gå til, inden vi møder noget. Ja, Vi har ikke så meget proviant tilbage. 8 kager. vi kan rationalisere. Vand er vi også ved at lave tør for, kan vi se. Det der kaffe, det bliver... Så er den væk. Super idyllisk. Små lette spor. Uncle Tim. Typisk. Du har lort på styret. Du har tabt din roadbook. Ja. Det er derfor. Ja. Så drejer man bare forkert lige pludselig. Nå. Men dryland, det deroppe. Næste en dag, vi får til at gå med det her. Ja, men det er sådan, hvad skal man sige... Det er okay. Altså det er jo, mens alle er i skole og på arbejde. Ja. Der er stille og roligt. Skal jeg lige tage en tøn her?